blevet varetægtsfængslet i 4 uger for at have ramt 2 personer i et skyderi nær Aalborg i går vurderingen og for døde. Sigtelsen blev ændret, så den 48-årige ikke sigtes for drabsforsøg mod den anden betjent, men i stedet for grov vold. Under grundlovsforhøret blev dørene lukket, særligt på grund af den sigtedes tilstand, fortæller vores reporter Thomas Dige. Han var tydeligt påvirket af hvert spørgsmål, som anklageren stillede. Han kunne ikke huske så meget fra episoden i går. Han kan huske, at han har snakket med en politibetjent i løbet af natten. Og han kan huske, at han var til stede på adressen. Det nikkede han i hvert fald ja til. Sigtedes forsvarer, Torben From, fortæller også, at de på grund af den sigtedes tilstand ikke er gået i gang med at planlægge sagens videre forløb. Jeg tror ikke, min klient har noget vågen lige nu, for at sige det sådan. Han har det ikke godt, synes jeg. Og hvad der er af muligheder i sådan en sag, det er noget, han og jeg skal gennemgå det næste stykke tid. Men i første omgang, så skal han lige komme sig i det omfang, han overhovedet kan. Det gør så for den sigtedes forsvarer, Torben From. I Norge kæmper brandfolk og politi fortsat med at få kontrol over den storbrand, der går ramte byen Krokstadelva sydvest for Oslo. Over 100 hjem er brændt. 400 personer er blevet evakueret fra området, og dermed kan branden blive en af de største i nyere tid i Norge. Branden skulle være startet i et af husene, og årsagen kender vi ikke. Dog tyder meget på, at kraftig vind har gjort, at branden kunne sprede sig. Den norske beredskab og justitsminister Astrid Aas Hansen mener, at branden viser, at Norge skal kunne sikre sig bedre mod lignende hændelser i fremtiden. Vi har fått undersøgelser som viser at dette er noe vi må i større grad være forberedt på med klimaendringer. Og det er noe som vi også skal ruste oss for fremover. Ja, Beredskabsstyrelsen vil hjælpe arbejde ud til norske myndigheder med tilbud om at hjælpe i forbindelse med brandslukningsarbejdet. I morgen er der VM-finale i fodbold, så i dag er der bronzekamp. Det er de 2 fodboldstormagter, Frankrig og England, der mødes. Særlig en ting bliver afgørende for, hvem der løber med sejren, lyder det fra vores fodboldkommentator Henrik Linder. Det er 2 store hold, men det er også 2 skuffede hold, vi skal se i bronzekampen. Og jeg tror, at motivationen kommer til at blive afgørende for Frankrig og England. Hvem kan se mest formål i at spille den her kamp? Hvem vil det her mest? Ja, du kan se bronzekampen i aften på DR1 eller på DR TV. Der er optakt fra kl. 22 og kampstart kl. 23. Der er mest tørt vejr i vente med vind eller nogen sol i den nordlige del af landet. Kan der dog komme spredte byer, og de kan være med torden. 17 til 21 grader, og vinden kommer let til frisk fra mellem vest og